er en smuttur eller en rejse for livet. Orø er at give sig tid til at lande. Tid til sig selv. Tid til hinanden. Orø er at strække sjælen og vande tæerne. At starte dagen på en frisk og gå til ro, når den indfinder sig. Orø er at træde nye stier og kendte vande. Orø er, når de små oplevelser bliver til store begivenheder. Det er at klappe et krondyr og kigge på en krabbe. Orø er en stemning, en sansning, et eventyr. Det er en fornøjelse og en fordøjelse. Orø er en sommerfløjt, et egotrip og et fællesskab. Orø er gensynets glæde og nye bekendtskaber. Orø er ø-ro.